Jeg skal her vise, hvordan vi løser 3 ligninger med 3 ubekendte til brug for at finde de 2 skæringspunkter mellem 3 kugleskaller som en del af stedbestemmelsesopgaven i jeres temaopgave. Jeg starter med at have et CAS-vindue åbnet i GeoGebra, og så skriver jeg eller indsætter mit system af ligninger. Inden i de her 2 Tuborg-klammer har jeg den første ligning her, jeg har den anden ligning her, og jeg har den tredje ligning her. Det er sådan set alt, hvad jeg behøver for at kunne trykke på beregn. Så får jeg de her 2 eksakte løsninger. Se, der er en løsning her, og der er en løsning her. Det ser jo ikke så pænt ud, så jeg skynder mig lige at trykke på mit resultat, der så kommer ned i næste linje, hvor jeg så kan sige numerisk beregning, og så har vi sandelig nogle pæne tal, der også svarer til tallene i lærebogens eksempel. Og så kan I sådan set gøre det samme med data fra den rigtige verden, hvor det er nogle større og længere tal, men princippet er sådan set den samme. God fornøjelse.